Hej og velkommen til kanalen Lær om Historie. Ja, i dag skal vi have lidt om Vejsilis-tiden og tiden omkring den her periode. Vi starter lidt med mellemistiden, og så bagefter går vi igennem, kan man sige, Vejsilis-tiden og hvilke, kan man sige, ting der sker inden for den her periode. Og så efterfølgende, så tager vi altså den her senglaciale tid, hvor der selvfølgelig også sker nogle ændringer i klimaet og i naturen sådan set også. Så lad os bare gå i gang. Okay, hvis vi starter med mellemistiden, så her er der jo spor af neandertalerne. Og de startede med helt at komme fra Mellemøsten og fra Nordafrika og brede sig op gennem syd, helt op til Nordeuropa. Og man har faktisk fundet spor af neandertalerne i Tyskland. Og man har også fundet spor af dem i Finland, nemlig i det vestlige Finland, i Vagrotta hedder det. Altså det er en grotte, der hedder Ulvegrotten på dansk. Og man har cirka dateret det til at være omkring cirka 125.000 til 75.000 før Kristi fødsel. At det her fund af sådan nogle primitive redskaber, man har fundet i den her grotte, er altså blevet brugt på det her tidspunkt. Så der har nok været, ja, kan man sige, neandertaler på det her tidspunkt. Og hvis de har levet i det her rigtig barske miljø i Finland, altså op nordpå, og i mellemistiden der, i mellemistiden, så var der faktisk varmt på det her tidspunkt. Men det har stadig været et barsk miljø, altså mere barsk miljø end Danmark for eksempel. Så hvis de har været i Tyskland, og, altså syd for os, og hvis de har været op i Finland nord for os, så må de også have været i Danmark. Altså, men man har ikke fundet nogen fund for det. Man har ikke fundet nogen fund, at man ved ikke, om neandertaler har været i Danmark, som er virkelig irriterende. Og det mener man altså er på grund af Vejsil-istiden. Med isen, den fuldstændig har ødelagt alle fund, fordi den bare har revet jorden op, bare fuldstændig smadret alt. Alle beviser er fuldstændig gået til grunde. Så det kan man desværre ikke se. Men sådan er det. Og man mener på det her billede for eksempel, så ser man, kan man sige, neandertaler, det er en anden designer, der har lavet det, hvordan måske en neandertaler kunne se ud, som jeg synes er rimelig godt faktisk lavet. Og fordi man kan godt se, at det ikke rigtig ligner det moderne menneske. Der er altså nogle ændringer i de her to forskellige arter. Man kan også se, at det er jo to, kan man sige, forskellige, det er jo artsfæller. Det er jo begge to homo sapiens, det er bare homo sapiens neanderthalernis, mens vi er jo homo sapiens sapiens. Det er jo vores, kan man sige, art. Ja. Så starten på Vejsilis-tiden. Vejsilis-tiden var cirka fra 115.000 til 17.000 før Kristi fødsel. Det er altså omkring 100.000 år, den her istid, den varer. En rigtig lang tid. Men starten på den, sådan en begyndelse på den her istid, det var omkring, 45.000 år af den her sådan set i gang. Langsomt at starte op. Og det kan man altså mærke med, at temperaturen den bliver langsomt køligere, stille og roligt. Mange af de her skove, der er i landet, for eksempel i Danmark, tager vi mest udgangspunkt på i den her video, de bliver forvandlet til kolde steppeområder. Det vil altså sige, at der er altså ingen vegetation, og ingen vegetation betyder ingen dyr, ingen føde for neandertalerne. Ingen føde for neandertalerne betyder, at de må flytte væk. Derfor mener man altså, at de har flyttet sydpå, hvis de har været i Danmark. Man ved jo, at de har været i Danmark. Men hvis de har været i Danmark, har de nok flyttet, fordi at der er jo ikke noget mad der. Så de har nok flyttet sydpå og sådan mere vestpå. Væk fra isen nemlig. Og de kolde områder. Så lad os gå videre til det gamle baltiske isfremstød. Ja, det gamle baltiske isfremstød, som vi, kan man sige, ser her på højre billede her, der ser vi nemlig, hvordan nogle dele af Danmark er isfrit, og andre dele er fuldstændig dækket af is. Vi ser nemlig, at for eksempel Sjælland og øerne syd for hernede, samt Fyn, er dækket af is, plus sådan set Vendsyssel. Mens alt andet, hele Jylland er faktisk isfrit. Undtagen selvfølgelig Vendsyssel, ikke? Men man kan slet ikke bo her. Altså hvis neandertalerne, altså det er umuligt for dem at komme herop, fordi det var stadig iskoldt. Det er et meget barsk miljø, og man kunne slet ikke trives der. Altså igen, der var jo ingen vegetation på det her område, fordi at det var så tæt på isen, og ja.
Det var meget ubehageligt at leve, i hvert fald i sådan et område, så man mener ikke, de har eksisteret her på den her tid. Og det var cirka fra omkring 20.000 år, det her var en periode fra 70.000 til 50.000 før Kristi fødsel. Så lidt senere så kommer den her mammutsteppe langsomt og bliver opbygget. Og Danmark bliver faktisk atter isfrit omkring 50.000 til 22.000 før Kristi fødsel. Der bliver altså Danmark fuldstændig isfrit, udover Vendsyssel. Vendsyssel, det har selvfølgelig ikke noget is på sig, men det bliver en del af iskoldt havvand, eller iskoldt hav, som hedder Palæo Kattegat, som var umuligt at bade i. Altså, jeg vil ikke anbefale, altså, hvis I lige kunne rejse tilbage i tiden, så skulle det ikke være bare for at bade i det hav der. Jeg tror ikke, det ville være rart. Så set. Det tror jeg ikke. Men mammutsteppen, den gik helt fra Vesteuropa til Alaska. Og vi ser faktisk, jeg har lavet sådan her en tegning her, hvor man viser egentlig, hvor langt den gik. Og den gik faktisk op til Alaska. Nu viser jeg jo bare her Østasien og russisk område. Men det er faktisk længere end det her. Og der på den her steppe, der var altså mammutter, som er altså også den opkaldt efter, muskusokser, steppebisoner, kæmpehjort, uldhåret næsehorn og masser af rensdyr, og nok også sabeltigere. Så der var rigtig mange forskellige dyr, som man mener selvfølgelig, at neandertalerne har jagtet. Og man mener nok også, at for eksempel os moderne mennesker har været på det her tidspunkt. Homo sapiens nemlig, som er os. De indvandrede nemlig cirka for 40.000 før Kristi fødsel. Og neandertalerne forsvandt cirka 30.000 før Kristi fødsel. Så det vil altså sige faktisk, at de har boet side om side i 10.000 år. I de 10.000 år, man ved nok, de har boet side om side i nogle dele af Europa i hvert fald, men man har ikke fundet nogen spor af det i Danmark. Men derfor har man stadig en god grund til at tro, at de har nok boet sammen i Danmark, neandertalerne og Homo sapiens. Og jeg vil også sige, nu når jeg siger, at de bor i Danmark, det er jo selvfølgelig fordi, at temperaturen og klimaet er blevet varmere. Nu kan de jo godt bo i Danmark igen, i forhold til før. Og det er jo fordi isen også er smeltet og forsvundet. Det er også fordi, at varmen er steget i den her periode undervejs i tiden. Men det kan være, at de her 10.000 år, at de har boet sammen. Homo sapiens og Homo sapiens neandertalernes. Det er rimelig vildt at tænke på, at de her arter har været sammen. Men det er også lidt mærkeligt så, at 10.000 efter, så forsvinder neandertalerne. Og det kan jo være, fordi de blev udkonkurreret af det moderne menneske. Det kan jo sagtens være. Men når neandertalerne de sådan set forsvinder, så er det faktisk langsomt, der isen begynder at komme igen. Den kommer simpelthen frem igen, efter den simpelthen, der har lige været sådan en varmeperiode under, nogle år. Omkring 28.000 år. Det er rimelig vildt at tænke på. Der lige kommer lidt is igen. Og det er altså den her periode lige om lidt, som rigtig mange kender. Nemlig den her periode her, det er altså her, hvor næsten hele Danmark bliver dækket af is. Isens største udbredelse gennem hele vejselistiden er altså 20.000 før Kristi fødsel. Det er altså her, hvor faktisk hele Danmark, undtagen Vestjylland, Sydvestjylland, det område der, det er altså stadig isfrit. Og en fun fact, det er faktisk, det her område, det er altså stadig landfast med Storbritannien. Det er det jo ikke mere, nu er der jo bare hav. Men dengang var der altså, kunne man gå derover, hvis man havde lyst. Så det var rigtig vildt. Men for eksempel Vestjylland, det var stadig umuligt at bo der. Ligesom jeg også talte om i det gamle baltiske isfremstød, man kunne stadig slet ikke bo der. Og det var det også her. Altså om sommeren var der jo kæmpe store oversvømmelser for den her ispræs smeltevand. Tænk på hele den her, der var jo kæmpe ismasser. Og hver gang om sommeren smeltede det jo, fordi det blev varmere. Så det går sådan, at det altid om sommeren, det bliver varmere. Og det vil sige, at isen den smelter jo. Og det vil sige, at der kommer jo kæmpe vand løbende ned i det her område her. Så der var jo kæmpe oversvømmelser om sommeren. Og om vinteren, så blev det selvfølgelig koldt. Så der kom snefald, kæmpe voldsomme vinde og fyning var der også. Så det var en bare tid at være i, og igen så mener man jo, at det moderne menneske så nu, som er kommet på det her tidspunkt, og neandertalerne er forsvundet,
Men det moderne menneske har nok ikke været i Danmark på det her tidspunkt. Altså det vil være mærkeligt. Altså held og lykke med at overleve på den her egen. Altså det kan man jo ikke. Så kommer vi til Vejselistidens tilbagetrækning og ældste Drøers. Ja, det er sådan set, kan man sige, samme periode, Vejselistidens tilbagetrækning og ældste Drøers. Perioden hedder bare ældste Drøers, fordi at der var en plante, der hed ældste Drøers, der levede på det her tidspunkt. Og den her plante, eller blomst, eller hvad man kalder den lever faktisk stadig i Norge, mener man. Det synes jeg har hørt et eller andet sted. Jeg er ikke sikker, men jeg tror, at den lever stadig i Norge. Som er lidt sjovt at tænke på, at man måske kunne prøve at komme op og se, om man kunne finde sådan en blomst i Norge lige nu. Men på det her tidspunkt, nu kommer vi altså ind i senglacial tid. Det er altså her, hvor isen begynder at smelte. Den har jo været på sit højdepunkt, som vi ser lige før så vi et billede af dens højdepunkt. Og al isen, den forsvinder jo langsomt. Det er jo ikke sådan over natten, så er det helt væk. Desværre. Dog ikke. Der går mange år. Mange op- og ned perioder, kan man sige, varme og kulde. Men isen begynder langsomt at trække sig tilbage. Den begynder at smelte, fordi det bliver varmere. Og først sker det faktisk i Nordjylland. Altså i Danmark, hvis man tager udgangspunkt i Danmark, så sker det først i Nordjylland. Og det her område, det bliver simpelthen erstattet af det her, der hedder Yngre Juldierhav. Og det her hav var igen sådan rigtig koldt ishav, som man slet ikke kunne leve ved. Og det var altså arktiske dyr, som for eksempel isbjørne, hvalrosser og sæler, som boede her. Det er altså samme niveau som Grønland. Men den her periode, der var altså masser af kalk og mineraler, som var oppe på den her jordoverflade. Og det skyldes altså, at isen jo bare havde, kan man sige, også revet den her jord op, så alle de her mineraler og kalkmaterialer, som lå nede i jorden helt nede, det var jo revet op og lå bare på overfladen. Og det gjorde også, så det var sværere, altså, at der kom skove og sådan noget. Der var ikke den her muldjord, som der kommer senere hen. Og de her, kan man sige, nu der ikke var nogen skove, det var også grund af, at der var de her kæmpe, kraftige smeltevandsfloder. Altså det var voldsomt for mange store floder af vand, der bare kom flydende igennem vandet, fordi al isen jo bare smelter jo. Så hvor alt det vand, prøv at tænke på, hvor meget der egentlig har været af vand, der bare har været overalt i Danmark. Altså landet har set helt anderledes ud, det skal I tænke på. Det er slet ikke med øerne og sådan noget, der har bare været helt anderledes, kan man sige, områder der. Men cirka 13.000 før Kristi bliver endelig Danmark isfrit. Så omkring 17.000 til 13.000, den periode, der begynder langsomt en tilbagetrækning af isen, og indtil den helt forsvinder fra Danmark. Som er rigtig, rigtig skønt. Og vi ser heroppe i højre top her, hvordan en ældste Drøer ser ud. Sådan her blomstplante, som I kan jagte, hvis jeg har lyst til det. Så lad os gå videre til bøllingtiden, eller bøllingmildningen, som man kalder den. Ja, den her tid, der skete rigtig meget. I kan også se masser af de her noter, fordi der kommer rigtig, rigtig meget på den her tid. Se, det er faktisk kun over 1000 år. Vi ser oppe i venstre hjørne, der har vi bare set alle tidsperioderne for de forskellige ting under hele den her fremlæggelse, kan man sige. Og den her periode var altså kun 1000 år, og som er stadig ind under senglacial tid. Det er altså resten af det her stykke, det er altså under senglacial tid. Men kan man sige, naturens kendetegn på den her tidspunkt, det er altså, der er kommet færre oversvømmelser, og det er fordi, at de har været der, altså vandet har jo ligesom skyllet over, ikke? Og der har været de her store oversvømmelser, da isen nemlig blev smeltet fra start af, så der er gået lidt tid, så kommer der ikke helt lige så mange oversvømmelser. Dog så den her jordbund, som nu er, det er jo ikke kalk mere, og alle de her mineraler er ikke helt oppe i toppen. Nu er det mere muldjord, som bliver dannet. Og der kommer selvfølgelig også varmere temperaturer på den her tidspunkt. Det er også derfor, den hedder bøllingmildningen, som er skøn. Og så begynder der også at komme åbne birkeskove. Så kommer altså nogle skove igen. Og det gør altså, så dyr bliver tiltrukket af det her land, som vi i dag kalder Danmark.
Og de her dyr, som kommer, det kan være rensdyret. Rensdyret kom for eksempel på det her tidspunkt. Og når rensdyret kommer, så betyder det også, at der kommer flere mennesker, fordi så kommer der jo noget føde, man kan jagte og sådan noget. Så man mener altså om, fordi de kom jo fra Tyskland af, og de havde mange sådan nogle vandringsperioder, kan jeg tænke på. Og om foråret, så vandrede de fra Nordtyskland til Danmark, fordi så begyndte det at blive varmere og varmere, og så var de jo nødt til at komme mere nordpå, for at temperaturen ligesom forholde sig lige til det, de godt kan lide at vandre i. Jeg ved ikke, om vi forstår det, men ja, det er sådan, det er. Det var sådan, det var. Og kan man sige, det modsatte i efteråret, hvor at de så vandrer sydpå, fordi det selvfølgelig bliver for koldt i Danmark, så man er nødt til at trække sydpå. Så de der havde den her sådan overgang fra Nordtyskland til Danmark hele tiden igennem året, hvor de vandrede. De havde de her vandringssæsoner. Og det var så smart, at der var nogen, der hed Hamburgjægerne, som for eksempel havde nogle bopladser nær ruten, men de havde det kun en kort periode, fordi for eksempel om efteråret, hvor kan man sige, rensdyrene de tog ned til Tyskland, hvorfor skulle de så være ved de her vandringsruter? Der var ikke nogen rensdyr, så de forsvandt jo så. De var jo nede i Tyskland lige pludselig. Så der, hvor at de vidste jo udmærket godt, hvilke tidspunkter de var der, hvornår de vandrede. Så der, hvor de ikke var der for eksempel, så fik de fisk, de fangede havfugle, havpattedyr. Man har ikke fundet nogen fund af det, så man ved det faktisk ikke rigtigt, men man mener, at det er sket. Men de her Hamburgjægere, man har altså fundet, det hedder Hamburgjægerne, fordi man har fundet deres største bopladser nær byen Hamburg, så det er sådan set bare derfor, det hedder det. Man har også fundet fund af Hamburgjægerne i Danmark, så derfor ved man også, at de har været der. Og det er altså harpunspidser af knogler, som er fundet fra Slotseng, som ligger i Sønderjylland. Du kan godt se, det er ikke helt nord på Jylland, og det er ikke helt, men man har fundet det i Sønderjylland, ikke helt sydpå. Så de har været dernede. Og de var meget intelligente, altså ikke intelligente som vi er i dag, men de var stadig rimelig kloge, de vidste, hvad de lavede. Og det kan man sige på den grund af, at hvis man tænker på rensdyrene, de kommer jo gående, og der var jo de her der var masser af floder og søer på det her tidspunkt, fordi isen jo stadig havde med alt det her vand. Det var jo, alt vandet var bare ud i landet, kan man sige, så vand lå over det hele. Det var, kan man sige, en del af Danmark. Hvis vi vil sige for eksempel, at en sø er i, kan man sige, herover, og måske en flod var herover eller sådan noget, så var der så måske sådan en lille passage imellem de her to vandområder. Og det er altså her, at kan man sige, de var nødt til at gå rensdyrene. Så hvis de kan gå på den her lille passage, de kunne ikke flygte, de kunne ikke gå til venstre eller højre, fordi der var jo vand. De var nødt til at gå på det her lille stykke imellem vandet. Og de her Hamburgjægere vidste udmærket godt, at de var nødt til at gå det her lille stykke rundt, og de kunne meget nemmere fange rensdyrene ved, at de så ligesom lukkede dem inde, og de kunne ikke rigtig flygte med vandet og sådan noget. Det tyngede dem ned, og det var hårdt for rensdyrene at svømme og sådan. Jeg ved faktisk ikke, om de kunne svømme på den tidspunkt, men de her passager var jo rigtig gode, fordi jægerne så bare meget nemmere kunne fange de her rensdyr. Og de var også nødt til at være oppe på nogle forhøjninger, fordi de havde jo spyd på det her tidspunkt. Man kan også se det her billede af en spydspids. De har jo så kunne kaste dem her nedad, hvis de står på en forhøjning, så der de bedre kunne ramme, end hvis det skal kaste opad. Det er altid sværere end nedad. Og så var det også nødt til at stå rigtigt inden for vindens retning og lugtesans og sådan noget, fordi at rensdyret har jo ekstremt god lugtesans, så de kunne meget nemt lugte, hvor man var, så man var nødt til at stå rigtigt omkring vinden og sådan noget. Og så man mener omkring, at der var kun 1000 mennesker i Danmark på det tidspunkt, på grund af nemlig føde og vandressourcer og alt muligt. Så har man cirka dateret til, at der er cirka 1000 mennesker i Danmark på det tidspunkt. Og de levede altså i Nordtyskland, Sydsverige og Danmark, som er altså en del af den her nordeuropæiske kulturkreds, som Hamburgjægerne var inde i.
Det var altså ikke et dansk folk, hamburgerne, eller tysk folk. Det var altså bare generelt en kulturkreds i det her område. Så lad os gå videre. Nu kommer vi til ældre Drøgers. Ja, så bliver det altså koldt igen. Desværre. Bøllingmildningen har været lidt dejlig, fordi det blev lidt varmere. Men nu bliver det lidt koldt igen, som er så nederhåndt. Som sagt, kulden kommer igen. Super nederhåndt. Og det gør så også, så der begynder at komme tundra i det danske landskab. Det vil sige, at der altså kommer få spredte træer og buske rundt omkring. Og ikke de her store skove, der har været. Det vil sige, ikke de her store skove, der har været på et tidspunkt. Dog vil man faktisk sige, at planter, de trives faktisk stadigvæk. Så der er stadig, kan man sige, vegetation i området. Fordi nu der kommer muldjord. Der er ikke den her kalk del, der bare ligger og flyder ovenpå og gør, så vegetationen ikke kan eksistere. Men nu er der den her muldjord, som gør, så det er super godt for planterne, selvom det er lidt køligere. Og derfor er der heller ikke rigtig nogen oversvømmelser mere. Der er jo ikke de her jordskred og voldsomme floder, som før har været med isen, fordi den er der jo ikke. Så der er jo ikke på samme måde det her vilde miljø, barske miljø, som der på før i tiden har været. Og det gør altså så, at der kan leve dyr og mennesker. Dyr har der for eksempel været rensdyr, vildheste, ulve og jævn har også været der. Og det kan man også se, ulven, vildhesten, jævn, det er sådan nogle, der skal bruge lidt mere åbne områder. Og det har der jo også været på det her tidspunkt. Der har jo ikke været tætte skove, hvor de ikke rigtig kunne være. Det giver god mening, de har været der, fordi der har været lidt mere større plads og områder at bevæge sig i. Samtidig med de her dyr, så har der også været fættermesserhjerne, hvis jeg siger det rigtigt. Jeg ved det ikke helt. De her fættermesserhjerne. Men de her jæger, de levede også i Danmark. Og de levede også i Tyskland, i Sverige. De levede generelt, i hele det her område, som ligesom var Nordeuropa, ikke? Eller det vi kalder Nordeuropa i dag, det var det område, de sådan set levede i. Og fættermesserjægerne, de er opkaldt efter navnet på deres, kan man sige, kantratuscherede flækkespidser, de havde på det her tidspunkt, som kendetegner ligesom de her jæger. Og de brugte altså samme jagtsæsonmetode som førhen, som hamburgerne for eksempel gjorde, hvor de ligesom prøvede at indskrænke dyrene, så de var nødt til at gå på et smalt område, så de bedre kunne sådan omringe den og få byttet. Og vi ser for eksempel heroppe i højre side her, hvordan en af de her kantratuscherede flækkespidser ser ud. Og måske også hvordan landet har været med det her småt vegetation af planter og store arealer i baggrunden. Så kommer vi til allerødtiden, og så bliver det varmt igen heldigvis. Der kommer altså lige en hedebølge, kan man sige, på nogle på nogle 1200 år. Så det er altså en lang periode, men det var dejligt for klimaet. Dog var der stadig, kan man sige, ikke en tundra nordpå. Der har været en tundra over det hele, men nu bliver der mere en parktundra nordpå, og så var der mere sådan nogle åbne, lyse skove sydpå i Danmark. Og de her skove sydpå, det var typisk bestående af birke, piletræer, fyrtræer og bævreasp. Det gjorde så også, at der kom nye dyr til området. Og det var for eksempel kæmpehjorten og elgen, som har faktisk været i Danmark. Ja, elgen har været i Danmark, og den har været der mange år. Og samtidig med, at de her dyr var der, så kom der selvfølgelig også nogle andre, kan man sige, jæger. Det var altså brummejægerne, der kom her. Og de er altså opkaldt efter et fund i Brumme, altså det ligger på Midtsjælland. Og de boede faktisk i områderne i langt længere tid. Og det var fordi, at dyrene var der jo i længere tid i omegnen. Det var ikke sådan ligesom et rensdyr, som ligesom bare forsvandt om vinteren, fordi det var for koldt deroppe. Det var nødt til at finde noget andet mad. Det var der slet ikke. Altså her så elgen for eksempel, den var alene om sommeren, og den var i en flok om vinteren. Men den var der altid. Altså man kunne altid finde en elg. Der var også mange af de her dyr, som bare
typisk var i Danmark i længere tid. Så derfor så boede man jo også bare i længere tid i samme område. Det giver jo god mening. Og man mener også i Allerød-tiden, at man faktisk har udviklet bue og pil. De her brummejæger har altså begyndt langsomt at bruge bue og pil. Og man mener altså, at mænd jagede selvfølgelig, og kvinder de fik syet tøj og samlet planteføde. Mens for eksempel børnene, ja, de legede i søer, og hvad ved jeg. Ja, og de her bopladser, de boede nemlig, de her brummejæger, rigtig tæt på en sø og et vandløb. Hvis de kunne ligesom mødes der, hvor en vandløb og en sø mødes, hvis de kunne lige være i det område, det kunne være helt perfekt, fordi de kunne få rent drikkevand fra vandløbet, og generelt området jo tiltrække masser af dyr. Der var masser af dyr ved de her søer, som også skulle have jo vand. Det skal jo også have vand. Og det gjorde så også, fordi de boede ved de her søer, at der kom jo mere fiskeri generelt inden for deres kost. Og man har også fundet faktisk for første gang bopladser i Nordjylland. Førhen har det været, kan man sige, Sønderjylland og nogle gange på øerne her, lidt på Sjælland, på Fyn og bum bum bum, men det er første gang man har fundet et fund på Nordjylland, i Nordjylland. Og det er rimelig vildt på det her tidspunkt. Og de var altså også en del af den her nordeuropæiske kulturkreds. Det er jo alle de her, kan man sige, jægere. Det var ikke et dansk folk, det var ikke et tysk folk. Sådan var det ikke. På det her tidspunkt var det også meget sjovt at tænke på. Men Bornholm er faktisk landfast med Tyskland og Polen, som lige er en fun fact. Det er altså lidt vildt at tænke på. Faktisk det har været en del af Polen og Tyskland. Og så kan man også se, hvordan landet bare har været. Altså miljøet, det har været totalt anden verden næsten, ikke? Altså det synes jeg er helt vildt at tænke på. Ja, de boede rigtig meget ved de her søer, brummejægerne, som gav nogle rigtig gode, effektive ting. Der var for eksempel også flint, som kom sejlende ned ad vandløb og flød ud i søerne. Så inden de flød i de her søer, så kunne de jo lige hapse alt den her flint, som de kunne bruge til redskaber. Så der var nogle gode fordele ved at bruge lidt strategi på, hvor man ligesom skulle lægge sin boplads. Og så kom der Yngre Drøgers. Det er altså den sidste, sådan kan man sige, kolde periode i Danmark. Og her begyndte der selvfølgelig at komme færre skove som altid. Og der kom mere nedbør og sne, og det, kan man sige, området bliver mere en tundra igen. Men dyr, man mener faktisk, at dyrene de forblev, kan man sige, i den sydlige del af Danmark. Altså der var nogen, der selvfølgelig gik lidt, og nogen det blev. Og det var faktisk fordi, der faktisk stadig var lidt skov i den sydlige del af Danmark. Altså der var meget af det, du var tundra nordpå selvfølgelig, hvor der er koldere, men sydpå var der stadig en del skov. Og det var her Arendsburg-jægerne, de levede nemlig i den her tid, Yngre Drøgers, som varede de her 1100 år, fra 10.600 før Kristi til 9.500 før Kristi fødsel i den senglacielle tid. Og Arendsburg-jægerne, navnet kommer nemlig fra en boplads, der er fundet i det nordlige Tyskland. Så det er sådan set bare derfor, det hedder det. Og de brugte selvfølgelig samme jagtsæsonmetode som mange af de andre kulturer med de her jagt af rensdyr. Dog så brugte de harpun, bue og pil mod dyr. Den her bue og pil, den er jo opfundet, kan man sige, i Allerød-tiden. Så mange af de her smarte ting, man har også det her med harpunen, det opfandt man også i Allerød-tiden, hvor man begyndte måske at fiske mere ved de her søer og vandløb. Så de her våben, som man var ligesom nødt til at bruge i Allerød-tiden, fordi at man kunne ikke rigtig kaste med spyd ind i sådan en tæt skov. Der var nødt til mere at have bue og pil. Ja, det var nemmere i hvert fald at gå rundt med. Det var meget nemmere sådan at, kan man sige, angribe dyr på den måde. Men bue og pil, det kunne man jo også bruge sagtens mod rensdyr. Så ude på de her åbne vidder, i stedet for at bruge et spyd, så kunne man meget nemmere bare tage en bue og pil. Man kunne have, kan man sige, flere pile i stedet for bare et spyd, og så hvis man ikke ramte, så var det, så kunne man, kan man sige, have flere omgange med flere pile, og det var bare langt mere effektivt. Og igen, Arendsburg-jægerne var jo en del af den nordeuropæiske kulturkreds.
med hele det her område her. Men man er sikker på, at de har brugt bordpil, fordi man har fundet nogle rester fra det. Forhold til allerede tid, men ved man ikke helt med sikkerhed. Man mener nok måske, at det er kommet derfra, og så er det nok videreført til de yngre Drygers. Og man mener faktisk så, fordi at har de måske haft lidt religion og tro involveret i den her periode, og man ved det ikke helt, men der er for eksempel fundet jagtdyr med sten i nede i moser. Og på den her tidspunkt var det jo ikke en, kan man sige, mose, det var bare en sø. Og enten kan det jo være for måske til en gud at tage det som en offergave eller et eller andet, men det kan også bare være til at kaste det ned, og så kunne det holdes til måske om nogle uger, nogle måneder senere, hvor de måske vil komme tilbage igen, og så kunne de måske hive det op af søen, og så vil det stadig være frisk. Hvad ved jeg? Og så den sidste slide for i dag, omkring tiden omkring Vejselistiden, senglacialtiden og det her område. Så vil jeg bare lige hurtigt vise jer temperaturforskellen i den senglaciale tid med ældre Drygers, bøllingetiden, allerødtiden og yngre Drygers. Hvor man ser, hvis jeg viser jer her, at hvis y-aksen det er altså temperaturen, og det her x-aksen er mere alderen, altså med årene der går, så kan man se, at ældre Drygers, så er det rimelig lavt nede, ikke? Og så kommer bøllinger og allerødtiden, bliver det meget, meget, meget varmere. Så yngre Drygers igen bliver det rigtig koldt igen. Og så kommer Holocæn-perioden, som er den periode, vi lever i nu. Og det er altså også en mellemistid imellem Vejselistiden og det næste istid, der kommer. Ja, så det var det her for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og så ses vi i næste video. Jeg glæder mig allerede. Vi ses. Hej.